Mit navn er Allan Vitrup. Jeg er 45 år gammel, og jeg skal til at løbe mit andet maraton. Mit navn det er Stefan Bank-Olsen, og jeg er 31 år og er nede at løbe Berlin Marathon for 3. gang nu. Mit navn det er Christina Clausen, og jeg er her til Berlin Marathon for første gang, og det er også mit allerførste marathon. Jeg er Viggo, og jeg er årgang 45, og det vil sige, at næste år så runder jeg så de 70. Jeg hedder Thomas Vandfoss, jeg er 41 år. I morges der var der arrangeret det, de kalder et Frühstücklauf her i Berlin. Det gør de hvert år, hvor det er frivilligt at komme med, og så løber man i samlet flok ud til det gamle olympiske stadion her i Berlin. Det var også med super fed stemning og musik og balloner og mennesker, der var klædt ud i alle mulige kostymer og glade mennesker over det hele. Og det var bare enormt interessant at prøve at løbe ind på sådan et olympisk stadion. I morges der var vi med til det her morgenmadsløb, og det synes jeg, det var rigtig spændende. Det er spændende at komme ind og løbe ind på det olympiske stadion. Jeg synes, der er sådan en speciel stemning, når man løber ind på et stadion, og man kan mærke lyden derinde og underlaget, og kan forestille sig, hvad der er sket inde på sådan et stadion. Det var en kæmpe oplevelse. Jeg begyndte at motionere, da jeg var 65 år, for jeg har ikke bygget motion i 40 år. Så det var noget med at kunne løbe 10 meter. Jeg skal først finde ud af, at man løb, men bevæger benene lidt hurtigere end gang. Løbet hernede har jeg løbet før, og der er jo en fantastisk opbakning med publikum. Og løber man med navn på sit trøje, så har man jo en kæmpe stor familie. Alle de råber ens navn, og kom nu Danmark, og du kan, og sådan det ene og det andet, det er jo mega fedt. Dem der løber, hvad kan man sige, på de gængse 4 timer, de får i hvert fald en kæmpe oplevelse ud af det løb her. Det er tyskerne helt unikke til at sætte sådan et løb herop. Helt klart, det er en stor fest. Så vi har en oplevelse foran sig. Jeg har en stor forventning om, at man får sådan lidt gåsehusfornemmelsen, den opbakning, der vil være ude på ruten, og en god stemning med forskellige typer musik og forskellige rytmer. Det er bare at give noget til ens løb. Det har jeg prøvet på et par halvmaratoner, hvor man kan godt gå lidt død, og så lige så snart der er noget musik, så får man lidt mere ekstra energi. Og også simpelthen har løbet det før, er det stadigvæk en oplevelse at løbe maraton og mærke distancen i benene. De 42,1 km, det kan godt gøre ondt til sidst. Så det bliver en fantastisk oplevelse endnu mere, det tror jeg, det er sikker på. Det første, det var sådan et flodmaraton i Randers. Der var fejlopmål på 44 km, og jeg lavede alle de fejl, man kunne. Løb alt for hurtigt til at starte på, og det var helt katastrofalt. Maraton nummer 2, der løb jeg 3:05, og det var sådan en forholdsvis god tid, synes jeg selv. Og der blev sådan en ild tændt i mig i forhold til at skulle løbe under 3 timer. Og så løb jeg et mere på 3:02, og et mere på 3:02, og så hernede i Berlin, i 2011, der lykkedes det at løbe under 3 timer. Så har jeg løbet Berlin en gang mere, og så nu her igen. Og grunden til, at jeg er her i dag, det er egentlig tilfældigt. Det blev planlagt for 3 dage siden. Så min form, den er ikke sådan optimal til at skal løbe hurtigt. Jeg er i grundform, jeg har ikke trænet noget intervaltræning, og ikke rigtig nogle lange ture. Men vil prøve at se, om jeg kan løbe på 3:15. Jeg glæder mig rigtig meget. Og
og jeg er også meget mere afslappet den her gang, i forhold til første gang, hvor jeg havde hørt på alt for mange gode idéer. Alle jeg mødte havde jo en god idé, som jeg i hvert fald skulle huske. Så jeg havde 50 gode idéer på én gang, jeg havde med mig hele vejen rundt. Så det gav en masse problemer. Men det gør det ikke i morgen. Så jeg glæder mig rigtig meget til det. På et tidspunkt så kunne jeg løbe 5 km, det var en kæmpe sejr. Og så fik jeg troen på, jeg kunne sgu godt komme til at løbe. Og det har jeg så gjort. Og vel 5 måneder efter jeg begyndte at motionere, der løb jeg min første maraton på Palma del Mallorca. Og det tog lang tid, det var noget med at løbe 17 km, så var det ned at gå, løb og gå. Men jeg kom hjem på 4:48, tror jeg det var. Og nu i morgen, der skal jeg så løbe min 8. maraton. Jeg har den bedste tid på 4:02, så målet er jo selvfølgelig at lige komme under de 4. Det er en stor fest og glade mennesker, og ja, man bliver ligesom båret afsted i en bølge, når man løber sammen med så mange mennesker. Så det glæder mig sindssygt meget til at prøve. Berlin er, kan man sige, et af de fedeste maratoner, jeg har været med til at løbe. Helt klart. Stemningen er helt klart den bedste, og opbakningen er den bedste. Det er en stor fest hele vejen igennem fra start til slut. Man skal passe på, at man ikke kommer til det for hurtigt og bliver begejstret. Man skal hele tiden sådan lige passe lidt på. Men mega fedt løb. Ja, det var det, jeg tænkte. Sådan, skal jeg lige tage den anden vej? Men det var det desværre ikke tid til, så derfor. Så ja, bussen kørte, så det var det, altså. Nej.